Velkommen til Beethovens Måneskinssonate. Vi starter med at finde tonen Gis. Her i gruppen af de tre sorte, der er det den midterste. Og tonen Sis. Og tonen E. Første finger, tommelfinger, spiller tonen Gis. Pegefinger spiller tonen Sis, og fjerdefinger, ringfingeren, spiller tonen E. Så prøv at spille dem alle tre samtidig. Tænk på at have et dejligt blødt håndled. Det vil vi gerne have, når vi spiller klaver, så vi ikke får nogen spændinger. Så hvis du synes, det gør ondt, så skal du lige tage en lille pause. Tænk på, at din hånd er ligesom en kattepote. Meget, meget bløde poter, ikke? Men ude i spidsen, der har vi kløerne, så katten den er god til at fange mus. Og samtidig så får, hvis vi har nogle meget fine, faste fingre herude, så får vi nogle klare toner ud af det. Og du kan også forestille dig, at der kommer strøm ud i fingrene, lige når de skal bruges, når vi vil høre tonen, eller som om der er et lys, der bliver tændt ude i fingerspidserne. Tryk din pedal ned og hør forskellen. Så bliver det lidt nemmere, fordi du kan bare sådan løfte din hånd, og det klinger stadigvæk. Tænk på kattepoten og få alle tre toner samlet, så det ikke lyder sådan her. Eller hvis der er nogen, der slet ikke kommer, de skal komme alle tre.